Det er hårdt. Fuld kontakt. Kampgejst. Det er spænding. Smadrer ind i folk. Aggression. Det er sjovt. Det er fedt. Kørestolsrugby er en af de helt nye idrætsgrene i Østjylland. Klubben her i Brabrand er først startet i begyndelsen af september. Ja! Lige op! I kørestolsrugby kombinerer man elementer af basketball, håndbold og ishockey. Der er 4 spillere på hvert hold, og man scorer ved at bære bolden over modstanderens mållinje. Kørestolene er lavet specielt til, at man kan banke ind i hinanden, screene modstanderen Må jeg lige komme ind? og holde hinanden fast med stolene. Fuck, John. Det er dog ikke tilladt fysisk at røre hinanden. 24-årige Allan Horn har dyrket kørestolsrugby i 5 år. Den der fuld kontaktsport, det er noget, jeg rigtig godt kan lide. Og så der får pusten op at køre, og det er dejligt at komme til at mærke det, alligevel man sidder i en kørestol. Han brækkede ryggen i en bilulykke, da han var 19, og har siden været lam fra ryggen og ned. Jeg lå på et genoptræningscenter, hvor der var en anden kørestolsbruger, som der ikke var der længere, men som kom forbi og kiggede på det, man hedder fresh fisk, altså de nye udklække. Og så sagde han til mig, om jeg ikke var noget, jeg måske kunne tænke mig at prøve. Og så meldte jeg ud, at det kunne jeg godt, det kunne være fedt at lige prøve at se. Og så prøvede jeg det den ene gang, og så har jeg hængt ved lige siden. Kørestolsrugby er udviklet til folk, der ligesom Allan Horn har en skade i ryggen eller nakken, og som følge deraf har lammelser i arme og ben. Sådan der. Ja da. Nej. Sporten har omkring 70 aktive medlemmer i Danmark, og det danske landshold var tæt på at kvalificere sig til handicap-OL i Beijing. Og det er skam ikke for sjov at mødes til træning. Lærerøv. Du leger med ilden, du gør. Men selvom der bliver gået til stålet, og bølgerne går højt, Du syg på den, mand. så er det meget vigtigt for kørestolsbrugerne at have noget tid helt for dem selv. Og have nogle ligesidende mennesker og udveksle tingene med og snakke og drøfte, hvad man nu ellers har i hverdagen af småproblemer, hvis nu der var sådan nogen, ikke også? Og så, at man kan se nogen, man kan føle sig lige med, det gør det hele rigtig meget nemmere. Tak for kampen. Og Allan Horn er ikke i tvivl om, at han kommer tilbage til den nye klub i Brabrand og spiller i lang tid endnu. Så længe jeg har min arm, så er jeg sikker på, at den holder. Så jeg bliver ved lige så længe jeg kan.